Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Den der intro, den driller mine venner mig sygt med. I dag så kommer jeg til at lave et julegavehaul til jer, og det er egentlig bare fordi den har været super efterspurgt. Og så det er også bare en af de bedste videoer at lave på min kanal, synes jeg selv i hvert fald. Jeg synes det er mega sådan spændende at inspirere jer og sådan noget. Og så synes jeg også bare det er mega fedt at se julegavehauls og sådan noget. Så jeg håber selvfølgelig også at I vil se mit julegavehaul, fordi jeg har fået nogle ting, som jeg også er mega mega glad for. Så det vil jeg gerne dele med jer. Og ja, jeg havde en super god juleaften. Vi holdt juleaften hjemme med min moster, så det gik sindssygt godt. Men jeg har dog lagt syg. Jeg lå syg i går, og juleaften der havde jeg det også bare mega mega nederen. Ja, jeg havde stadigvæk en mega god aften, men det var sgu mega nederen at sådan være syg og sådan noget. Jeg kan nok også godt høre på min stemme, at jeg er mega sådan snottet og har ondt i halsen og sådan noget. Så ja, men det skal selvfølgelig ikke stoppe mig for at lave julegavehaul, for det vil jeg sindssygt gerne lave til jer, fordi der er rigtig mange af jer, der har efterspurgt. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal tage at komme i gang med den her video. Fuck, jeg er bleg. Ej, det kan jeg slet ikke magt. Jeg tænker, vi starter med det, som jeg har fået af min bedste veninde, Sonja, som I nok har set i mine videoer. Og der har jeg fået noget fra Glitter her, så jeg lige vil åbne. Og jeg har altså puttet alt i sådan indpakningerne igen, fordi jeg synes, det er sådan lidt hyggeligt, så kan man sådan pakke det op. Men jeg ønsker mig sådan et armbånd her af hende fra Glitter, og jeg har længe sådan kigget på det shit, der er meget hård på. Jeg synes i hvert fald, at det er mega fint at sådan, altså på kig på det, det skinner sindssygt meget. Og så synes jeg også bare, det er sådan pænt også til sådan nytårsaften, eller ja, som sagt også juleaften og sådan noget. Og så har den bare en masse glitter på sig, og så synes bare, det er sindssygt pænt. Så det havde jeg ønsket mig af Sonja, og det er jeg mega glad for, at jeg fik. Og det næste, jeg har fået af hende, det er sådan nogle øreringe her, som jeg også havde ønsket mig, fordi jeg har kigget på dem sindssygt meget. Ja, de er fra Matas af, og det er sådan nogle runde nogen, og jeg har faktisk sådan nogle runde nogen. Men jeg synes sådan, at det er pænt, hvis man også har en rund ved siden af, og så har jeg jo fået lavet huller, sådan, eller det er faktisk lidt tid siden. Men jeg fik lavet et hul til, så jeg synes, det er mega pænt at have sådan to runde øreringe i et øre. Så dem ønskede jeg mig hende, og dem er jeg sindssygt glad for, at jeg fik. Så tak for den gave, det er jeg sindssygt glad for. Så hvis vi går videre til min farmor, så har jeg bare fået penge af hende, og det er super godt, fordi altså penge kan man jo altid bruge, og ja, der var vi helt glade for, og ja, tak for det. Så er mine forældre, hvis vi går videre til mine forældre, der har jeg først fået en Jane Køning-ring, som der også var med i min, hvad jeg ønsker mig, julegave og ønsker noget. Og der fik jeg Jane Königs V-ring, hejstol. Men der fik jeg Jane Königs V-ring, og den skal jeg lige åbne for jer. Og sådan, altså det her, det er bare en hver piges drømsøs. Altså prøv at tjekke den her indpakning. Amen. Jeg var bare sådan juleaften, jeg var bare sådan, shit. Og så åbner man jo så, og så har vi jo så V-ringen her. Og jeg synes bare, den er sindssygt fin. Altså sådan, jeg synes godt, det kan være sådan lidt, hvad hedder det, irriterende, hvad man siger. Fordi hvis man sådan vender den sådan her, så går sådan den her tak, den går sådan ind i huden. Det er mega nederen. Man kan sådan vende den om også, så ja, jeg synes bare, den er mega flot, og sådan, jeg har bare ønsket mig lige så lang tid, så jeg er mega glad for, at jeg fik den. Så tak for det, mor og far, det er jeg mega glad for. Også min mor og far, der har jeg fået en sitparfume, som jeg også havde ønsket mig, fordi at jeg har haft den her før, og jeg synes bare, det var sindssygt god. Og jeg brugte den i hvert fald op på sådan mindre end et år, så det er ikke så godt. Så jeg skal virkelig sådan der til at spare på den, men den ser sådan her ud, hvis I kender den, den er mega god. Har den bare sådan en, altså det er svært at forklare den her duft, den er meget som damet, men på sådan en god måde. Den er jeg mega glad for, at jeg har fået, og det er som sagt den fra Giorgio Armani, så den er jeg mega glad for, at jeg fik. Og jeg tror, det er den på 30 ml eller sådan noget, så den er jeg sindssygt glad for. Af mine forældre også, der har jeg fået det her smykke fra Henrik Ørsnes, som jeg skal have byttet desværre, fordi det er alt for stort. Men jeg synes sådan en gave her, det er en mega sød tanke sådan at købe et armbånd sådan. Fordi altså kan man sådan bygge det her armbånd videre, altså sådan man kan putte flere sådan nogle her sten ting på. En mega fin gave, men som I kan se, så er det sådan alt for stort-agtigt, og sådan, det kan ikke bindes en gang til. Så det skal jeg have byttet, men jeg synes ellers, at det er sådan en mega, mega sød tanke og sådan noget. Og så kan man lige tage den op og sådan noget. Endnu en ting, jeg har fået mine forældre også, det er de her øreringe, som jeg også skal have byttet, fordi at dem, jeg sådan gerne vil have, de er fra Pilgrim, og de her med sådan nogle sådan et Chanel-tegn-agtigt, der i hvert fald minder om dem. Og dem fra Pilgrim, synes jeg, minder rigtig meget om dem fra Chanel, og det gør de her også sådan, men der er kun, hvor den sådan en ring, den sådan er sådan flettet, og den anden, den er bare sådan helt normal. Og jeg vil gerne have, hvor de sådan er sådan sølv, hvad hedder det, på begge af de her ringe. Så derfor så køber jeg dem fra Pilgrim i stedet for.
Jeg synes også, det er en mega sød tanke, det her. Så den skal jeg bare lige have byttet. Det næste, jeg har fået mine forældre, det er det her Armani set med Dior Armani, eller Giorgio Armani parfumer. Og I kan se her, at C-parfum, som jeg har i stor, men det her det er sådan nogle prøveagtige, som man lige kan have med i tasken. Jeg har sådan allerede den der, og så har jeg så også den her, jeg synes bare, de er sindssygt søde, og sådan her med i tasken, bare lige sådan at dyppe på, og sådan, jamen, det var mega sådan genialt, synes jeg. Og der er den helt normale C-parfum, og så er det den her, der hedder, det kan jeg ikke liste der. Og så er det den her, der hedder Because It's You, og så er der så Armani Cold, som jeg så også havde. Så de her to, dem har jeg ikke prøvet før, jeg glæder mig sindssygt meget til at prøve dem, og de dufter bare sindssygt godt. Ja, jeg synes også, det er en mega sød gave at få sådan noget her. Så det er jeg mega glad for, dem skal jeg 100% nok få brugt. Tænker jeg, det er jeg mega glad for. Så er min bror, der har fået sådan en her trådløs oplader, eller hvad man siger. Er det en trådløs oplader? I hvert fald, hvor man sådan skal lægge mobilen på, og så skulle den bare sådan oplade. Hvilket sådan er mega smart. Jeg tror også, man kan få sådan nogle for Idol of Sweden. Der kan man også få sådan nogle her. Ja, det er faktisk mega smart. Men jeg troede sådan, at man bare sådan kunne lægge mobilen på lige nu. Men man skal åbenbart oplade den, imens at man sådan, hvad hedder det, skal oplade sin mobil her på, hvilket er lidt noget om, fordi at den her ledning, den er ret kort, og ja. Så man skal simpelthen oplade den her, før man kan lægge sin mobil på. Så ja, det er lidt noget, men jeg synes ellers, det er mega nice og fundet-agtigt. Og den her, den er fra... Ja, jeg er ikke lige ved det her, jeg har fået et mærke af, men jeg glæder mig til så meget til sådan at prøve den og sådan noget. Jeg har ikke lige fået prøvet den nu, så det glæder mig meget til at prøve. Faktisk sjovt, at jeg ikke har prøvet den, det er jo mega sjovt egentlig. Skal vi lige prøve den? Tænker jeg lige, vi skal. Okay, det bliver lidt mørkt. Ej, den virker. Shit, mand. Genial. Hvis vi går videre til det, jeg har fået af mine mostre, så har jeg først fået den her parfume af min mostre. Og det er den, der hedder Inivati. Jeg ved ikke helt, hvordan man siger det. Men det er i hvert fald en parfume, jeg har kigget... Okay, kan jeg lige sidde ordentligt her? Det er i hvert fald en parfume, jeg har kigget sindssygt længe på. Jeg mener, man kan købe den normalt eller sådan noget. Og jeg synes bare, den er sindssygt god. Og hver gang jeg sådan gik forbi den og sådan noget, så duftede jeg bare til den og sprøjtede bare løs. Nu skal jeg lige åbne den her. Den ser egentlig bare sådan her ud, og jeg synes bare, den er mega fin. Og så tænkte jeg også, at nu har jeg fået C-parfumen, og den brugte jeg jo sådan op på sådan mindre end et år. Så jeg tænkte, at det måske var en god idé, hvis jeg ønskede mig flere parfumer, så jeg ikke ligesom kun bruger den her C-parfum. Og så havde jeg jo ønsket mig den her i forvejen, og jeg synes bare, at den er så mega god. Så god. Og jeg mener, man kan købe den normalt, så der kan I også gå ind og købe den, hvis I vil. Følger der også sådan en body lotion med. Nej, body wash. Det er jeg mega glad for den her parfume, den havde jeg virkelig, virkelig ønsket mig. Og min anden moster, der har jeg fået sådan et sæt her, og jeg tænkte sådan, hvad er det? Det har jeg ikke ønsket mig. Men jeg synes også, at det er helt fint at sådan få gaver, sådan, man ikke har ønsket sig, fordi så bliver man også sådan mere overrasket, synes jeg. Men så åbnede jeg den. Okay, jeg skal lige åbne den fra den rigtige. Så ser det egentlig bare sådan her ud, og så er det bare sådan en masse produkter og sådan noget, og jeg synes bare, det er mega sådan sødt. Først sådan en håndwash, nej handwash, og så er der sådan en, hvad er det, Magic Rice Milk and Cherry Blossom. Hvad er det her for noget? Jeg tror, det er sådan, det er bare et eller andet creme. Og så har vi sådan noget rice scrub, ja, og så har vi sådan til sidst sådan en, hvad kan det her være? Shower gel. Okay, en rice milk and cherry blossom shower gel. Og jeg synes bare, det er mega sød gave at få sådan her. Og det er bare sådan en masse creme og sådan noget. Bare det mega sødt og sådan noget. Og så dufter det også bare helt vildt stærkt. Meget rigtig, rigtig fin gave. Den er jeg virkelig glad for, det skal jeg nok få brugt. Sådan noget kan man altid bruge. Og så er mine kusiner, der har jeg først fået, mine to kusiner, der har jeg fået et magisk gavekort på 282 kroner. Og det kan man altid bruge. Og jeg synes også bare, det er virkelig en god gave at få sådan noget her. Ja, bare et magisk gavekort, det er virkelig godt. Så det har jeg fået, og det er jeg mega glad for. Tak for det. Okay, og den sidste ting, jeg har fået, det er en taske, som jeg også har ønsket mig. Og det er... this one. Kommer ikke bare til at se mega bleg ud lige nu, fordi den er blå og så. Men det er den her taske, som jeg havde ønsket mig, og den er fra et mærke, der hedder Skinny Dip. Og jeg så faktisk Anna Brians video, hvor hun lavede et haul, og der snakkede hun også om, at Skinny Dip, det også sådan var et mærke, hun var sådan begyndt at købe og sådan noget. Så tænkte jeg, hey, jeg har også fået en taske, og det er, det er også fra Skinny Dip-mærket. Ja, den er jeg mega glad for. Den minder lidt om den der fra Visk eller sådan noget. Men jeg gider ikke give 500 kroner for sådan en taske, når den her, den ligner sådan pænt meget. Ja, den er jeg mega glad for. Jeg synes også bare, jeg mangler sådan at gå i taske. Jeg synes bare, den er mega flot, den her, altså. Så den er jeg mega, mega glad for. Ja, tusind tak for det. Og
En sidste ting, som jeg jo... det er måske ikke helt en julegave, men det er i hvert fald en ting, jeg har købt, og det er en ny telefon. Hvorfor bliver lyset så fucking grimt lige nu? Jeg håber, lyset bliver pænere der. Men noget, jeg har købt for min egen penge, og jeg ved ikke rigtig, om det er sådan en julegave, men jeg tænker bare sådan at vise det. Og det er en ny mobiltelefon, og jeg har købt en 8 plusser. Og det er egentlig bare, fordi min mobil gik i stykker, og det er også derfor, jeg sådan der ikke har sådan... Jeg ved ikke, om jeg ikke har kunne lave videoer, fordi jeg bare sådan har været mega sådan... jeg har ikke nogen mobil og sådan noget. Og jeg kunne ikke have redigeret mine thumbnails og alt sådan noget. Der var bare en masse problemer og sådan noget. Så jeg har købt en ny, og en 8 plus, og jeg er mega glad for den. Altså, jeg er så glad for den, og nu kan jeg lave mine thumbnails og sådan noget. Det kunne jeg jo ikke før, hvor jeg ikke havde en telefon. Så det er ligesom også derfor, der måske ikke kom video op, fordi ja, jeg laver mine thumbnails på min mobiltelefon. Og hvis der er nogen af jer, der gerne vil have sådan, hvad er der på min telefon, eller sådan what's on my phone, så må jeg gerne give den her video et like, fordi at det er der faktisk nogen, der har spurgt om. Og det synes jeg, det er rimelig oplagt, når jeg nu har fået en ny telefon. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og I fik noget inspiration, eller sådan. Det er, hvad I kan ønske. Okay, det har allerede, eller det har jo været jul, what the fuck. Jeg håber, I fik noget inspiration, så I måske sådan kan købe, eller hvis I har fået nogle penge, hvad I så kan købe, og sådan noget. Ja, og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej! Mwah. I stopped.